Som en sværm af hvide sejl kom de svævende en dag. Fra den gamle havn hørte vi de glade råb. Solens guld i havets spejl i det tusind år tag viskede et navn, der fyldte hjerterne med håb. Jeg hedder Ole Lundberg, og jeg skriver musikken og sangene til Dødtømmer, og så spiller jeg guitar og synger. Jeg hedder Henrik Bauenkilde og spiller guitar, en elektrisk en af slagsen. Mit navn er Bjarne Jensen, jeg er trommeslager i Drivtømmer. Og så har vi Henrik Fest, der spiller bas, han kunne desværre ikke være her i dag. Drivtømmer har som orkester eksisteret en 3 års tid, og september sidste år der udkom vores første CD, vores debut. Og et af numrene, Hvide Sejl, fra den endte i december på Dansktoppen og lå der frem til udgangen af januar. Og det synes vi jo var rigtig sjov og en dejlig oplevelse. Vi har nu fået lavet materiale til en ny CD, og det vil vi jo rigtig gerne have realiseret. Og der er det jo super skønt, hvis crowdfunding kan hjælpe os med det. Fortæl os om døden og hvordan er liv fornyet.